Oh my god, jeg fucking gør det. Det er klamt, det her. Lidt langt, tror jeg. Hvorfor gør jeg det her, ærligt? Nej, har du skiftet tøj? Nej. Nej, hvor er det dumt. Har I? Ja. Nå. Hvor? Derhenne. Nå, i klassen. Ikke så. Kom nu er vi her. Jeg har ikke skiftet tøj. Vi gør det nu, vi tøj. Vent på mig! Du skynd dig. Oh my fucking god. Fuck, det er koldt. Fuck, jorden er kold. Ja. Fuck, jorden er kold. Eller det jorden er kold, ligesom med vandet. Du finder mig til det. 1, 2, 3. Hvad er det nu? Ej, fuck. Ej, hold ikke engang så snart. Nej, kom nu. Kom nu, Ea. Og vi gider blive fucking skidt bagpå. Jamen, kom nu. Du bliver våd. Fuck det. Ea, det er også. 1, 2, 3. Okay, kom nu, Ea. Gør så, Ea. Okay, vi er ikke nødt til at gøre det sammen med mig, ellers kan jeg ikke. Jeg har været nede flere gange. Lige var din tur. Fucking koldt, det er så godt, nu skynd dig i. Skynd dig i. Jeg skal have min sko. Ej, I er syge hoved. Du kan lide det. Oh my god, du gør det. Fuck, hvor er I seje. Vi sagde, hvad vi gør, så gør vi kraftedeme. Ja, præcis. Okay, Sejt. for helvede kommer 9. klasse, nu skal vi gå, jeg gider ikke.